Jeppe, hvad skete der? Du gør som lort. Det må sgu undskylde, hvor er vi nu? Ja, det ved jeg. Jeg tror, jeg er på hospitalet. Hvad skete der? I kørte galt. Her skal Hvilket hospital ligger vi på? på Odense Hospital. Cecilie, er det muligt, at jeg kan besøge min kæreste Cecilie? Nej, det må I ikke. Det næste dag. Jeg skal besøge min kæreste, inden det er for sent. Jack, du må formode, at jeg skal se Cecilie. Jeppe, jeg kan kun følge mig lige så lidt som dig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal kunne hjælpe dig. Der må være en udvej. Okay. Jeg har en plan. Du siger til sygeplejersken, at du skal have en bad. På den måde får vi en rullestol herinde. Så når du kommer ud, spørger du receptionisten, hvor hun ligger, og så tager du hen til. Jeg vidste, jeg kunne regne med dig. Sjette etage. Jeppe, hvad er der sket med dig? Det var Jack, han kørte det træ ved havnen. Det er godt at se dig, hvordan har du det? Jeg er ret træt, og deres mad er ikke alt for god her. Tæl med bagved. Hahaha. Hey.